Tyren, det er jo et stjernebillede, der står lige foran Orion. Så hvis du kan finde Orion med de her 3 bæltestjerner, der sådan er på lige linje med samme afstand, så skal du kigge lige det bliver så til højre for. Der er der en klar rød stjerne. Det er Tyrens røde øje. Så han står lige foran Orion, Tyren. Og historien om Tyren, den er ret lang, så jeg har egentlig delt den i 2. Den første halvdel, det handler jo om, at et land, som dengang hed Fønikien, og jeg tænker ikke, der er mange, der husker, hvad det land hedder i dag, men Fønikien i dag, det er det, der hedder Libanon. Og der var der en konge, der hed Agenor. Og Agenor havde en meget, meget smuk datter, der hed Europa. Hun badede hver dag nede ved stranden og havde sine hofpiger med dernede. Og en dag de er ude at bade, så kommer der en flok kvæg op fra bjergene ned til stranden, hvor de er. Og der er nogle tyre imellem, og det er sådan nogle sorte tyre, som det jo kan være. Men især en tyr skilte sig ud, fordi den var ikke sort, den var hvid. Og så havde den et blåt øje og et rødt øje. Den var nærmest tam. Den ville meget gerne være sammen med pigerne, sådan gik sammen med dem, og pigerne de plukkede blomster og bandt blomsterkranse. Dem hængte de sådan på hornen af dem, og det var vældig hyggeligt. På et tidspunkt så kravler Europa, altså kongedatteren, op på ryggen af tyren, og den går ud i vandet. Nu var det jo en varm sommerdag, så den kunne jo lige, måske skulle den køles lidt af ude i vandet. Den går længere og længere ud, og til sidst så begynder den at svømme. Og pigerne de står inde på stranden og ser, at Europa hun forsvinder ud. Til sidst er hun en lille bitte prik ude i horisonten. Og forsvinder. Tyren den svømmer tværs over vandet og kommer helt ud over på den anden side, hvor den lander på en ø, hvor den går i land. Og det kontinent, det sted den går i land, det er opkaldt efter Agenors datter, Europa. Det er vores verdensdel, der hedder Europa, der hvor Danmark hører til. Så derfor hedder det Europa, fordi det var det sted, det land, det kontinent, at tyren den landede på. Det var en ø, der hed Kreta i dag. Og der var der en konge, der hed kong Minos. Han bliver kæreste og bliver gift med Europa, og hun skammer sig egentlig meget, fordi nu er det, og det skal jeg lige forklare, det er lidt vanskeligt at forklare egentlig, men det er altså sådan, at de der forskellige dyr eller ting, der sådan er sammen med nogle piger, altså sådan, altså boller dem, så de bliver gravide, det er faktisk hovedguden Zeus, der kan forvandle sig. Og i det her tilfælde, der var tyren jo ikke en almindelig tyr, det var jo meget anderledes, men det var altså hovedguden Zeus, der havde forvandlet sig til en tyr, og han er sammen med Europa. Så da Europa bliver gift med kong Minos på Kreta, så føder hun 9 måneder efter en søn. Det var ikke en helt almindelig søn, fordi nu var faren faktisk ikke kong Minos, men faren var faktisk hovedguden Zeus, der var far til den her søn, som fik navnet Minotaurus. Minotaurus, og det var fordi han var lidt, han var ikke noget kønt barn, kan man godt sige. Han var nemlig halv menneske og halv tyr. Og han vokser til, og det her og bliver mere og mere uhyggelig, fordi han spiser ikke græs som andre tyre, eller hvad kan man sige, nu var han jo halv tyr, han spiser kød. Og det her var sådan set egentlig første halvdel af historien. Så jeg bider den lige over i 2, og hvis du vil høre den anden halvdel, så kan du vælge at gøre det nu, eller du gemmer den til senere. Fordi Minotaurus bliver faktisk meget uhyggelig, og der sker en hel masse ting omkring ham, som kræver sin egen historie. Så den vil jeg godt fortælle også.